kan ikke lige sige, hvor tydeligt det er her med min blitz, men nu havde vi jo i går et hul hernede, som man kan se her der foran. Nu har jeg faktisk hakket hul med en skovl, og nu foreligger der et lille stykke arbejde med at få det her is op. Fordi hvis, ser jeg i ånden, at vi kunne få fjernet det her is, og så særligt lige det her stykke, der ligger her rundt om på lasse her, så har vi jo fået en lille træningsbane her på 5 meter. Men lad os nu se, det kræver et stykke tid at være i vandet dernede, for at få alt det der is op. Og jeg har lige ligget nede her i hullet i 5 minutter og trådt vandet. Så det kræver en lille smule overtagelse, hvis jeg skal derned igen. Men alt for vinter i svømningen. Ha' en dejlig aften og en super weekend. Tak fordi du kiggede med.